Hej og velkommen til Campingspecialisten. I februar måned på ferie for alle messen ude i Herning, der præsenterer vi den her bil for første gang. Nu er den kommet hjem, den står her i butikken. Man kan komme ud og se den, og man kan komme ud og prøvekøre den. Det er en Weinsberg Car Suite 650 MEG Spicy Edition. Den er fuldstændig spækket med udstyr. Alt det man kunne drømme om, det har den. Den har en rigtig god pris. Prisen er faktisk så god, at du er nødt til at se videoen færdig her for at få den. Udvendigt på bilen, så er den født med et Lanzarote grå førerhus. Resten af bilen er hvid med nogle grå og sorte stafferinger på. Det er vældig fint look, synes jeg. Den er født med alufælge som standard. Den har elektrisk trappetrin. Der er selvfølgelig vindue i døren, rammevinduer og en sort markise på siden også. Selve bilen er en Fiat Ducato. Den har 140 hestekræfter, der er 8-trins automatgearkasse. Den har bakkamera, og der er også radio og skærm inde i den. Den har elektronisk parkeringsbremse, og vi har en udgave, der har almindelig fartpilot, og en enkelt udgave, der har adaptiv fartpilot. Indvendigt i bilen, så er der selvfølgelig førerhus med delvis kunstlædersæder, der kan drejes og vendes, som man har lyst til, så man kan komme rundt og sidde rundt ved bordet. I sædegruppen er der en rigtig fin plads, og der er mulighed for lige at udvide bordet en lille smule. Over sædegruppen, der kan man hive en seng ned fra loftet, så man har 4 sovepladser i bilen. Det er en stor dobbeltseng, der kan være både små og store op at sove op i toppen. Midt i vognen er der selvfølgelig køkken med gasblus og håndvask og skuffer, som vi kender det fra alle mulige andre biler. Det er ikke så specielt. Ude på badeværelset er der en lille ændring, eller en lille fix ting. Håndvasken her, den skyder man lige til siden, når man skal bruge toilettet. Og så kan man egentlig komme til. Og omvendt, når man skal i bad, så kører man lige tilbage igen. Og så er der egentlig en helt fuld brugskabine, så man kan komme i bad. Henne i bagenden er der 2 gode, store enkeltsenge med udtræk i midten. Og nede under sengene her er der opbevaring i sådan nogle fine skabe. Rigtig god opbevaring dernede. Og nede under sengene er der selvfølgelig en stor garage, hvor man kan have alverdens ting og sager og grej med på tur. Og nu til det, du har ventet på. Prisen for hele herligheden her, med stort set alt i udstyr, starter fra 863.600 kroner. Kom ind og se den. Kom ind og prøv den. Du kommer bare.